Velkommen til Jordens Ting. Forresten. Vi podcaster lige uden for jorden med en ny. Må jeg prøve? Hvem er du? Jordens Ting. Velkommen til Jordens Ting. Ja, i dag er vi gået retro, fordi vi fejrer computerens dag. Og med det, så har vores reporter Bob lige taget ud til Paris. Og derfor så skal han teste en ny læser derude, har jeg hørt. Som I kan se, står jeg ved et vindue ved Eiffeltårnet og skal se på noget nyt computerlæsersystem. Vi har stadig lidt fejl med teknologien, og det er der altid, skal I vende jer til. Men altså, nu er det altså sådan, at vi må ikke filme, så I kommer ikke til at se, men I kommer til at høre mig på radioen. Men altså, så går vi tilbage. Ja, som I hørte Bob sige, så kan vi ikke filme, mens læseren er tændt. Men i stedet så kan vi høre ham på radioen, som ikke bliver påvirket af en læser selvfølgelig. Så lad os høre det. Ja, jeg står, og læseren er ved at blive tændt. Men jeg får at vide, der er noget galt. Okay, der vidste jeg ved ikke, hvad der skete der. Okay, jeg får lige at vide, at vi kan filme en computerskærm. Der er noget interessant ved computerskærmen. Lad os lige tjekke det ud. Hjælp mig, jeg er fanget på en computer. Hjælp mig dog. Hjælp. Hallo, så hør mig dog. Få mig ud herfra. Ja. Jeg hører, han er fanget derinde. Jeg er ikke ekspert i det til at få ham ud. Men jeg tror faktisk, vi skal til at slutte nu, så vi siger tak. Oscar, hvor kom du fra? Flyd, dengang jeg skulle, kan I huske, dengang jeg skulle fortælle om mit ord, hvis I så det, kan I huske mig. Men jeg har med at komme i morgen og være nyhedsvært igen. Vi ses! Det var slut på Jordens Ting. Bye.